Sådan her. Så tager man den af, så kan man se, hvordan den er beskidt. Ja. Så det der, ikke? Så skal den hen og vaskes. Og den skruer, den sidder fast. Ja, den sætter jeg fast her. Og det vil sige, at den ikke kan, den kan ikke skrues op eller ned mere. Det er præcis. Så skal den her lige vaskes. Den her mangler en... Nej, den sidder deroppe. Ja, den der Der sidder skumgummiring. skumgummiring, ja, præcis. Ja. Og jeg kunne sige, at da du sætter den på i køkkenet, at det ikke gør så meget, om den skumgummiring er en lille smule våd, mens man sætter den på igen. Nej, den tørrer. Fint af sig selv. Og så lige en drejning, og så skal den sidde fast. Sådan. Cool. Okay. Det er den fast.